God eftermiddag og velkommen til Systime Webinar, som i dag retter sig mod historiefaget. Mit navn er Mette, og jeg er projektleder på Systime, og med mig i dag der har jeg Dorte Chakravarti, historiker, podcaster, forfatter med meget mere. Og hun skal i dag guide os igennem en række spændende og aktuelle emner i de danske kvinders historie. Dorthes oplæg var cirka 45 minutter, og øh, I er meget velkommen til at stille spørgsmål undervejs. Det kan ske i chatten til højre på skærmen. Øh, og så stiller jeg dem videre til Dorte efter oplægget. Og så skal I huske at sige, at webinaret bliver optaget, og I vil efterfølgende få det tilsendt. God fornøjelse. Værsgo, Dorte. Ja, tusind tak for introduktionen, og også tusind tak til jer, der er med derude. Jeg kan jo desværre ikke se nogen af jer, men øh, jeg håber, at I sidder godt og er klar til de her, 45 minutter, hvor vi kommer til at tale om den her bog, De danske kvinders historie. Og ganske kort, lige for at præsentere mig selv og min fantastiske medforfatter, Hanne Mortensen, også lige for at præsentere bogen. Så vil jeg sige, at både Hanne og jeg, som har skrevet bogen her, vi er begge to historikere af uddannelse, men arbejder med historiefrihed på lidt forskellige måder. Hanne er gymnasielærer, og det er jeg dybt taknemmelig for i den her sammenhæng netop med at skrive en. En bog, der er henvendt til gymnasieelever, og jeg selv er, som det blev sagt, forfatter og laver podcast osv., men arbejder med formidling af historiestoffet i mange andre sammenhæng end lige netop kun undervisningssammenhæng. Men det har været fantastisk at få lov til at skrive den her bog, De danske Kvinders Historie, som jo udkom i sin første version her for godt og vel 10 år siden, 13 eller 14, jeg tror det var 14. Og nu er den altså udkommet i den her reviderede udgave. Og det, man kan sige om den her bog, det er, at det lange, skal vi sige så at sige, historiske træk, vi begynder i slutningen af 1700-tallet med revolutioner og frihedskampe osv. Det træk derfra og så op til nyere tid. Og nyere tid i vores sammenhæng, det er også omkring år 2000-skiftet eller indgangen til 2000. Det er faktisk ikke ændret særlig meget af den nye version af udgavebogen, der er kommet, men til gengæld et sted, hvor der virkelig var sket hammerne meget i løbet af de 10 år, der stort set er gået siden første bog udkom. Altså det, det, afsnit, der handler om fra 2000 og frem til i dag, der var vi bare nødt til at tage fat med den store kost, så at sige, og virkelig skrive om, fordi det, der var aktuelt for 10 år siden, det var sådan underligt bedaget og lidt, hvem ved overhovedet, hvem spejskøvelser er efterhånden. Og vi må simpelthen tage fat i nogle helt andre ting, fordi der er faktisk sket rigtig meget inden for kvindehistorie, nyere kvindehistorie. Og det kan man jo så blandt andet også se på forsiden. Billederne er blevet skiftet ud, og det er ikke kun hinten roarbejderen, som er blevet udskiftet med fabriksarbejder. Den del af historien har ikke ændret sig. Kvinder har altid arbejdet, og det har de gjort både på land og i by. Men der, hvor nogle af de nye emner virkelig banker igennem her inden for de sidste 5, 10 og 20 år, det er jo blandt andet, at billedet på første øh, udgave bogen. Det er de her øh, kæmpende kvindetegn inden for Dannerhuset. Øh, blev skiftet ud med Me Too. Det havde vi ikke, da vi skrev den første bog, øh, den første udgave. Vi har også udskiftet billedet af, af moren, der går med barnet. Øh, og i stedet er det en regnbuefamilie, der er kommet med, som på en helt anden måde er langt mere aktuelt i dag. Og jeg vil sige, lige præcis at regnbuefamilier var rigtig svært at finde billeder af, da vi lavede første udgave af bogen. Og så er der altså også kommet endnu en, en kvindelig statsminister, så vi skal nok snart til at stoppe med at sige kvindelig statsminister, men altså der er kommet en ny statsminister, nemlig Mette Frederiksen, og det var jo oplagt at altså, sætte hende på forsiden af bogen. Så på den måde må vi bare sige, at i løbet af de år, der er gået en, siden første udgave af bogen, altså der er der faktisk sket overraskende meget, for det er jo sådan, når vi taler kvindehistorie, der er perioder, hvor der sker meget, og der er også nogle, hvor der sker relativt lidt. Det jeg skal tale om i det tidsrum, vi har sammen nu, det er sådan fire hovedemner. Og det jeg kommer til at tale om, det bliver abort, ligeløn, og så er der MeToo, og så afslutningsvis også omkring kvinder i politik, og så som det netop blev sagt, efterfølgende så samler vi op på de spørgsmål, der er kommet ind, og så vil jeg prøve efter bedste evne at besvare de her spørgsmål. Og jeg skal lige sige, hvis der er nogen, der sidder og tænker, hvorfor er hende Hane Mortensen ikke med, så er det altså fordi, hun desværre ikke kunne være med. Hun ville gerne, men altså desværre, så, så kan hun ikke være med i dag, så det er, det er mig, der tager den, så at sige. Det her første slide, jeg har taget med, det taler ind i noget, som er super aktuelt, og som her i Danmark næste år helt sikkert vil blive omtalt rigtig, rigtig mange steder, nemlig den fri abort. Fordi næste år i 2023, der er det 50 år siden, at Danmark fik loven om fri abort. Og det er faktisk også 50 år siden, at man i USA fik retten til fri abort. Og det er jo et emne, der virkelig har bulgret hen over alle medier og rigtig mange landkort her i løbet af året, der snart er ved at være gået det højeste ret her i løbet af sommeren. De tog den her beslutning om, jamen abort, retten til abort i USA, det er altså nu noget, der ligger ude i staterne, hvor man kan afgøre, om skal der være ret til fri, adgang til fri abort, eller skal der ikke? Og abortgrænsen, hvor skal den overhovedet befinde sig, hvis der skal være fri abort? I Danmark, har det også åbnet for, om end ikke en lavine, men i hvert fald en diskussion om det her med fri abort. Vi kommer næppe til at diskutere, hvorvidt vi skal have fri abort eller ej, men noget af det, der i hvert fald er godt gang i nu øh, som et emne, det er jo det her med, jamen, hvor skal abortgrænsen ligge? Skal det være de her 12 uger, som det har været siden 73, eller kan man muligvis ændre på den, eller slippe den fuldstændig fri? Øhm det her med, med fri abort, det kan vi jo roligt sige, at da vi skrev første udgave af den her bog, der tror jeg ikke hverken Hanna eller jeg havde tænkt, at det her Det bliver nok noget, vi kommer til at diskutere rigtig meget om 10 år. Men det er der altså blevet, og det er det ikke bare i USA, også i Danmark, eller, eller i Danmark, det er det ret mange andre steder øh, på europakortet, også inden for EU's grænser. Polen, Ungarn, der taler de rigtig, rigtig meget om det og skærper, adgangen til eller, øh, abort. Så det er virkelig et, et emne, der. Jeg vil ikke sige, at det fylder utrolig meget, men det tager faktisk en del dagsordner og er et helt åndsynligt ret komplekst emne. Når man taler om den frie abort i historisk kontekst, så vil jeg mene, at man faktisk godt kan lave det første nedslag i forbindelse med sædelighedsdebatten i slutningen af 1800-tallet. Og det er ikke fordi, at man på det her tidspunkt med Brandes, og øh, vi skal sætte alting under debat, og, og de her store diskussioner omkring, øh, ja, I kender det selv, både handskemoral og hvad hedder det, Ibsens øh, dukkehjem, og alle de her ting, altså alle de her, og, og hele den her offentlige debat, der bliver om den seksuelle ret, ligestilling snarere, det er ikke fordi, man på det her tidspunkt overhovedet, Slet ikke. Der er ikke nogen, der taler om fri abort. Men man begynder at tale om det, vi nok i dag vil kalde en seksuel ligestilling. Altså skal kvinder have samme ret og muligheder osv. Og videre til et frit seksuelt liv, fuldstændig ligesom mændene har det. Så den ganske kort fortalt omkring sædlighedsfejden. Men det er faktisk første gang, vi i Danmark begynder at tage det her emne med det, jeg vil kalde den seksuelle ligestilling op. Og med det vil jeg også mene, at der er sådan et vis anslag til det, der i den grad begynder at komme på dagsordenen, når vi kommer op i 1900-tallet, nemlig de her seksuelle rettigheder, de reproduktive rettigheder. Og det sker for alvor i løbet af mellemkrigsperioden, altså mellem de store krige, første og 2. verdenskrig. Og det, der sker på det tidspunkt, det er jo, at der kommer en stor debat omkring børnebegrænsning. Der er fortalere, ikke mindst i 20'erne, de begynder sådan der i sidste del af 20'erne og begyndelsen af 1930'erne, at tale om, kan det ikke være hensigtsmæssigt, at nogle af de her utallige børnerige familier, vi har på land og i by, ikke mindst blandt arbejdere og ikke mindst blandt fattige, at de her store børneflokke, de bliver reduceret, så at sige, ret kraftigt. Og der er midlet, altså børnebegrænsning. Og måden, man bedriver børnebegrænsning på, jamen det er, siger fortalerne for det, det er, at man har mere seksualoplysning, det er, at man får nemmere adgang til prævention, og i det hele tiden sørger for, at der er en, en udvikling på det område, og de allermest progressive, og det er i den her sammenhæng, de er progressive i politisk sammenhæng, det er overvejende kommunister, de går faktisk ind og taler om, at man får fri abort. Det gør man også her i Danmark, taler der er ikke mange, tror men der er en kreds, der taler om, at det her med fri abort, det er faktisk en rigtig, rigtig god idé. Fordi når de her meget børnerige familier, de får færre børn, så vil de, mener fortalerne, få et langt bedre liv, fordi der vil være blevet frigivet ressourcer, menneskeligt og økonomisk, og på forskellige andre parametre. Og man vil også få det, som de ikke tøver mere at kalde for bedre borgere, bedre mennesker. Og det vil jo være en gavn, mener man, for samfundet, fordi så har man ikke den her store økonomiske belastning, eller arbejdsløse, eller dødenigte eller hvad man nu end vælger at kalde de her personer, som belaster samfundet på en eller anden måde. Og et andet begreb for alt det her, det er jo selvfølgelig også, at i den her, i, altså blandt folk talerne snak for børnebegrænsning, jamen det er jo også, at de taler om racehygiejne og økonomik. Altså der er simpelthen nogle borgere, der er bedre end andre. Men ikke desto mindre, så er det altså der i mellemkrigsperioden, at vi for første gang begynder at tale ikke sådan kun om den seksuelle ligestilling, men også om det her med, at der skal være seksuel oplysning, adgang til prævention og i visse kredse, mener man også det her netop med den fri abort. Og man kan sige, handler det her så om ligestilling? Nej, det gør det faktisk ikke kun. Det handler om meget mere. Det handler om det her med børn og antallet af børn som en samfundssag. Det her det er simpelthen et spørgsmål om, hvad er det for et samfund, vi vil have? Hvad er det for en verden, vi vil skabe omkring os? Det er, det er en stor ting, ikke kun i Danmark, det er det i USA, det er det i England, det er det i Tyskland. Der er rigtig mange, der taler for, der er også rigtig mange, der taler imod. Men hvis vi lige hæfter os ved dem, der taler for, så er det lærere, det er politikere, det er samfundsdebattører, og nogen kører som sådan øh, løse missiler, var jeg lige ved at sige, i den offentlige debat. Og mange af dem er faktisk organiseret, og der bliver holdt store verdenskongresser. Så det her, det er et emne, der for alvor bider sig fast her i mellemkrigsperioden. Og det stopper så fuldstændig og aldeles spredt med udbruddet af 2. verdenskrig, så har man altså meget andet af at tale om end lige netop mængden af børn. Øhm. Derefter er der sådan lidt stille omkring alt det her med børnebegrænsning. Øh, der er en krig, 40'erne afslutter, vi kommer op i 1950'erne, og det er som sådan ikke, fordi der ikke er fokus på emnet, men det er sådan en mere afmålt... Øh, diskussion eller debat. Den er stort set ikke det eksisterende debatten. Men der er nogle tiltag for at, her i Danmark omkring at bedre forholdene for møder, ikke mindst enlige møder osv. Men der, hvor man har det store gennembrud omkring alt den her snak omkring fri abort, og det, der munder ud i den ændrede lovgivning i 1973, det er i begyndelsen af 1960'erne. Og lige her, der vil jeg lige tillade mig at lave et lille jeg skal man sige, det er faktisk desværre noget, vi ikke har fået med i bogen, fordi det er noget, et projekt, jeg har siddet der og arbejdet med efter den her bog. Men hvis vi nogensinde kommer til at lave en tredje revideret udgave af den her Danske Kvinders Historie, så vil det blive noget, vi kommer til at skrive ind. Men sagen er den, at jeg har siddet og arbejdet med abortens historie i Danmark, og jeg håber på, at det kommer ud som en, en podcastserie. Men hvis man begynder at gå lidt mere til bidet i kilderne omkring den frie abortshistorie her i Danmark, så kan man sige, så er der jo sådan en historie om at den frie abort, det er noget, man begynder at tale om i 60'erne, og så kommer rødstrømperne, og så får vi den frie abort. Og det er sådan set ikke fordi, at der er noget galt i den historie, men den er måske heller ikke helt korrekt. I hvert fald ikke, hvis man lige sådan går adskillige spadestik dybere ned i kildemateriale. Fordi det, man faktisk kan se, eller som jeg har fundet frem til sammen med en kollega, hvor jeg sidder og arbejder med det her projekt, det er, at allerede i begyndelsen af 1960'erne begynder man at diskuterer, er det her med fri abort er i virkeligheden ikke en rigtig god idé i Danmark? Og man er i begyndelsen af 60'erne en gruppe af unge mennesker, mænd og kvinder, som er medlemmer af Dansk Kvindesamfund. Og Dansk Kvindesamfund er jo den her kvindeorganisation, der har etableret i 1871, og som arbejder og kæmper for kvinders placering i det danske samfund, kvindernes stilling i det danske samfund. Og Dansk Kvindesamfund er modstandere Altså, fuldstændig modstander af den frie abort. De har så bare de her unge mennesker, som kan se, at det med fri abort, det giver faktisk rigtig, rigtig god mening. Og det, der har været så rasende interessant ved at kigge på den her ungdomsgruppe i øh, dansk kvindesamfund, det er, at det er fortalerne her for den frie abort, er ikke kun kvinder, det er også mænd. Og det, som mændene siger i den her sammenhæng, det er fri abort giver rigtig god mening i et moderne samfund, hvor vi har super gode uddannelser, vi har mange jobmuligheder, vi skal alt muligt, og vi kan alt muligt. Og når fri abort giver god mening, så handler det ikke kun om seksuel frihed, at vi så at sige kan knalde med hvem vi vil, når som helst, og i alle mulige sammenhæng, som ofte er blevet det der historien om 60'erne og det glade seksuelle frisind. Der er en krølle til på historien, som mændene fremhæver. Og det er, at den frie abort vil give kvinderne en mulighed for, når de selv kan bestemme, vil de eller vil de ikke have børn, og hvornår skal de her børn komme, at udnytte de muligheder, der er for at få uddannelse og også for arbejde. Men det samme gælder også for mændene. Den personlige frihed er utrolig vigtig. Når der er mulighed for fri abort i et samfund, så vil mændene også kunne tage nogle beslutninger. De vil ikke lige pludselig blive tvunget ind i en rolle som forsørger, som vil måske for mange af dem vil betyde, at, at Pludselig har de gjort en kvinde gravid, og det var måske ikke lige helt mening, men de påtager sig alligevel ansvaret om at være den, der skal forsørge at droppe en uddannelse eller planer om en uddannelse, et eller andet arbejde, eller de skal påtage sig nogle roller, som de måske egentlig ikke har haft lyst til. Hvis man lige pludselig kan tage en beslutning omkring det her med, at skal et barn fødes eller ej, så giver det her ikke kun den seksuelle frihed, men det giver altså også den personlige frihed for begge køn. Og det var for mig sådan fuldstændig, da jeg læste første gang, de sagde det, altså virkelig sådan et af de her øjeblikke, hvor det hele snurrer rundt, fordi jeg er opdraget og uddannet til historien om den seksuelle frihed, og det er for kvindernes skyld, og det her det er kvindehistorie. Og det gik op for mig, at det her, det er jo samfundshistorie, det er demokratihistorie. Det her, det er noget, der handler om alle og ikke kun om kvinder. Og jeg vil så samtidig sige, hvad man kan se, hvis man kigger lidt nærmere på hele den her som diskussionen om, om den frie abort udvikler sig op igennem 60'erne. Det er kvinder, der taler for, ja, det er også kvinder, der er modstandere. Der er også rigtig mange mænd, der taler imod, men der er også mænd, som meget aktivt går ind i kampen for den frie abort. Og når de gør det, så handler det ikke kun om alt det her med, med det glade sexliv. Det handler om, at det her det er af stor betydning for samfundet, at man frit kan vælge, hvornår man vil have sine børn og hvor mange man vil have og at kvinden har fuldstændig ret til at bestemme over sin egen krop. Man mener simpelthen, at det er det, der hører til i en moderne verden, det er det, der hører til i et demokrati. Og det må jeg sige, det er en del af aborthistorien, som ikke sådan tidligere har fyldt rasende meget i sådan en traditionel historieformidling. Og det kan der være mange gode grunde til, men jeg vil altså helt klart hævde, at man har fået skrevet nogle mænd ud her, i hvert fald glemt dem godt og grundigt, og man er har været så fokuseret på det her med den frie abort som sådan en meget specifik kvindehistorie. Men jeg vil bare sige, jeg tror, at vi skal til at se på den frie abortshistorie i et lidt andet lys. Vi skal se den som en samfundshistorie, vi skal se den som en demokratihistorie, en del af demokratihistorien. Og det der jo sker, og så får vi 68 med ungdomsoprøret, vi får rødstrømperne i 71, og vi får den ændrede lovgivning, Danmark får loven om fri abort i 1973. Det er jo, at man går for ret store og massiv modstand i begyndelsen af 60'erne til faktisk et bredt politisk, men også et bredt folkeligt øh, flertal for, at man laver en, en lovændring og får øh, fri abort. Og, og jeg vil så sige, at hvis der er nogen af jer, der har tid til, at jeres elever har tid til at sidde og arbejde med kildematerialer, og selv finde det, find det frem, så er det meget interessant at se gamle aviser der fra 1973. Altså, at lov, loven blev vedtaget i maj 1973 men der er jo simpelthen præster, der går på gaderne og deltager i debatten i Folketinget, i klædt fuldstændig fuld ornat og kors og fordi de er voldsomt modstandere af det, der sker. Men det er noget ret interessant, ikke bare skriftligt materiale, men faktisk også billedmateriale. Det, man kan sige omkring den her lovgivning, og noget af det, der er jo aktuelt nu blandt andet i Danmark. Jeg tror ikke, at vi sådan lige i næste år kommer til at diskutere, hvorvidt vi skal eller ikke skal have fri abort. Men noget af det, som der jo helt sikkert bliver diskuteret nu og her, og det tror jeg, det er en debat, som vil fortsætte længe nu, det er jo det her med abortgrænsen. Skal det være 12 uger, som man vedtog der for 50 uger, eller ikke, eller ikke 50 uger, men for 50 år siden, eller skal man øh, hæve øh, antallet af øh, uger eller fjerne det helt? Og det er jo det, der er rasende interessant at tale om i forbindelse med den her frie abort. Det er jo faktisk det etiske dilemma. Og øh, han og jeg, vi havde fornøjelsen af at lave et webinar for for VUC her i København, jeg tror det var i foråret, vi lavede det, og der var der jo så en af eleverne, der spurgte efterfølgende, ja, ja men det er, jo, det er jo fint nok med den her fri abort, og kvinder skal have ret til at bestemme over deres egen krop og, og, og alt det her, men, men hvad med faren? Skal han ikke have noget at sige? Og det er jo lige præcis et super godt spørgsmål, fordi det er jo det, alt det her det åbner for. Vi har en lovgivning, og den lovgivning er omgivet af nogle etiske dilemmaer. Og, og igen tror jeg, at altså det at stille det spørgsmål, og da hun stillede det, så tænkte jeg, ja, det er oplagt. Min generation, vi stiller det ikke specielt meget. Jeg er selv født i 71, så altså der er den frie abort fuldstændig indiskutabel, selvfølgelig. Er jeg er vokset op med det. Men måske er der nogle nye spørgsmål, eller en ny generation, der stiller nogle andre spørgsmål. Og det spørgsmål synes jeg er super vigtige. Vi tager. Og det er også super vigtigt, at man tager den her diskussion om, ja, hvem skal bestemme over kvindens krop. Skal kvinden, skal samfundet, skal manden, og skal det være politikere, eller skal det være læger, eller skal det være en helt åndne instans. Der er forskellige ting her, som man sagtens kan tage op, og som er super svære, men som har en meget, meget stærk. Øh historisk forankring. Og så vil jeg også sige, så er der en anden ting, som også dukkede op her i forbindelse med den her højesteretsændring i, i, i USA. Det er jo det her med, jamen er abort en menneskeret? Er det, altså er det en frihedsret? Og der var også rystet frem her i Danmark, siger, at vi skal have, have det her grundlov sikret hvor man kan sige, kan man overhovedet det? Er det her en rettighed på niveau med ytringsfrihed og ejendomsret osv.? Og så, så hele det her abortemne, det har en spændende historisk baggrund, men det har også en enorm stor aktualitet og relevans. Ikke bare i dag, men helt klart også næste år og ved at tro et, et par år frem. Så meget om øh, den frie abort. Det, jeg vil tale om nu, det er ligeløn. Og det første snapshot, jeg har lagt ind her, eller altså der er to billeder, men det, det nye her, det var Eurowoman for et, et par måneder siden, hvor Emma Holden var på forsiden, og Emma Holden er jo feministisk debatør og forfatter, og vi har faktisk også skrevet hende ind. Ja, det er vel kun i den anden udgave, Nå, det kan jeg ikke huske, at hun er med i første og anden, men i hvert fald, hun er kommet med i den seneste, og det er jo historien om, at Emma Holden får delt de her nøgenbilleder af sig selv, uden hun har givet samtykke en ekskæreste deler billeder af hende. Og så går hun jo så ud og, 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 får lavet nogle billeder af, af, sig selv, nøgen, og deler dem på nettet, og derved går ind og tager, skal man sige, tager, ejerskab for sin egen krop og historie. Og det fik hun jo et meget stort gennembrud med, altså i, i de, den offentlige debat lige netop at, at håndtere både hævnporno og retten til sin krop osv. på den front. Men det, det ligger jo nogle år tilbage med den historie. Men ikke desto mindre er hun en utrolig vigtig talerør inden for feminister og unge feminister. Og det, som hun holder meget succesrige foredrag omkring nu, det er det her, der hedder feministisk økonomi. Og da jeg så den her jeg skal lige sige, jeg har ikke været til nogen af de foredrag. Jeg, øh, øh, altså jeg har ikke nogen andel i Emma Holtens arbejde overhovedet. Men da jeg så den her øh, forside på Eurowoman og tænkte, okay, det er alligevel interessant, at nu begynder vi at tale om kvinder og økonomi på forsiden af et mode dameblad. Øh, og så tænkte jeg også sådan lidt historisk og kedeligt, men det har vi jo set før. Fordi sagen er, at det her med at tale om kvinder og økonomi er jo ingen lunde noget nyt, blandt andet fordi der er, et, kan vi roligt sige økonomisk efterslag, når vi taler øh, øh, kvindehistorie. Øh, jeg vil sige i de her bøger, altså hvis man elsker tal og tabeller, så er der faktisk en hel del af det i, i bøgerne, som dokumenterer alt det her, der handler om løngabet mellem mænd og kvinder, altså forskellen på den løn, som, som mænd og kvinder får, hvor kvinder er bagud. Der er også modeller, der viser, og det er ret centralt for alt det her, at vi har jo det her meget stærke kønsopdelte arbejdsmarked, hvor der er rigtig mange kvinder, der er ansat i den offentlige sektor, og øh, ikke mindst, når vi så nærmer os, øh, hvad hedder det, omsorgsfagene, altså som sygeplejerske, øh, en øh, og kantiner osv., så, så de her meget, meget store og meget vigtige områder, som er domineret, som det så smukt hedder, af kvindelig arbejdskraft, der må vi bare sige, at der er vi i lavlønsområderne. Hvorimod at mændene får langt højere løn, og at mange flere mænd er ansat i den private sektor. Så selvom de måske uddannelsesmæssigt har samme baggrund, samme længde af uddannelse som kvinderne, ja, så er der bare en kæmpe stor forskel. Eller ikke en kæmpe stor, men der er i hvert fald en markant forskel i, i lønnen. Øh, og alt det, det er jo noget, der er dokumenteret ved tal. Vi har nogle af tallene med i bøgerne, men jeg vil sige, at der ligger masser af tal, som dokumenterer alt det her. Øh, Kønsopdeling arbejdsmarked, arbejdsmarkedet, forskelle i lønninger, men faktisk også, og det er det, der taler ind i feministisk økonomi, det faktum, at kvinder har dobbelt øh, arbejde. De har både arbejdet på arbejdsmarkedet, og så har de så sandelig også procentvis en rigtig høj grad i hjemmet, procentvis i forhold til til mændene. Og det er derfor, jeg har taget et andet billede med, det her sort-hvide billede, som er fra 1904. Det er fra virksomheden Glud og Marstrand, som havde øh, fabrik her i, i København, øh, hvor der var mange kvinder ansat. Og Glud og Marstrand er jo kendt for de her blå emaljerede, potter og pander og gryder. Og jeg tror også, nogle af dem både gule og røde, men fred at være med det. Ikke desto mindre en af de her kvinderarbejdspladser. Og det er jo en ting, som jeg ynder og elsker at sige netop det her med, at kvinder, men, kvinder har altid arbejdet. Indimellem så kan man jo godt blive mødt af det her med, at efter 2. verdenskrig, op i 50'erne, så kom kvinderne på arbejdsmarkedet. Der var man nok bare nødt til at slå hælen i og sige, nej, kvinder har altid arbejdet. Det kan godt være, at de ikke har fået særlig stor løn for det, de har lavet, men arbejdet, det har de altså. Overklassens kvinder har skulle holde, stå for husholdning og drift af hjemmet. Det er trods alt også en slags arbejde, og arbejderne kvinderne, de har skulle arbejde både på fabrikken, og mange fattige kvinder skulle arbejde uden for hjemme, og samtidig også arbejde hjemme. Så kvinder har altid arbejdet. Men en del af det, som vi i dag måske vil kalde feministisk økonomi, øh, det, hvad skal man sige, det, det, bliver faktisk etableret relativt tidligt, øh, op i, i, og i særdeleshed i forbindelse med industrisamfundet, på to ret vigtige områder. Og det ene, det er Ligeløn, som jeg vender tilbage til lige om lidt. Men så er der faktisk også, og det er noget af det, som den her moderne feministiske økonomi taler om, det er jo, hvordan værdisætter vi det, vi kan kalde omsorgsarbejde. Altså kvinder, som tager sig af hus og hjem og børn og madlavning og rengøring og alt det her. Er der en pris for det? Hvordan taler det ind i den store samfundsøkonomi? Og det, der sker, når vi er i, specielt omkring 1910'erne, men også lidt i 1920'erne, der har vi jo det ganske land fået etableret rigtig mange husholdningsskoler. Og det har vi fået af nogle driftige kvinder, som synes, at de danske husmøder, de skal uddannes til at agere i hjemmene. De skal have god, ikke bare praktisk, men også boglig, faglig viden omkring det at lave god mad, sund mad, ernæringsrigtig mad, holde huset rigtig, passe børnene ordentligt og sørge for, at der er gjort fuldstændig rent i alle kroge efter alle kunstens regler. Og de her driftige kvinder, der er med til at etablere øh, husholdningsskolerne, de kan jo se, jamen det her, det er der jo en kæmpe økonomi i. Og hvorfor er der ikke nogen, der går op i den her økonomi? Og vi skriver også om de her husholdningsskoler i bogen. Vi skriver ikke så meget om det økonomiske aspekt, men de er et meget stærkt og vigtigt drivkraft, kan man roligt sige, der i begyndelsen af 1900-tallet, omkring den her med at tale om kvinder og, og, økonomi. Fordi det, de går ind og siger, de her kvinder, det er, jamen prøv at høre, kvinderne, husmødrene, de står og laver bunker af mad, og de gør rent, og de passer, og de plejer. Hvis vi omregner det i kroner og øre, så er det et kæmpe regnstykke. Og man kan ikke lave et nationalt regnstykke, uden også at tage det her med. Det er jo ikke alle danske økonomer, end sige politikere, som overvejende er på det her tidspunkt, så synes, at det er en rasende god idé at tage den her husholdningsøkonomi med ind. Men de gør et stort og bragt stykke arbejde for det, og det gør det ikke mindst under Første Verdenskrig, hvor man er presset på forskellige parametre af den her store verdenskrig, hvor, hvor de går ind og siger, at det her, det skal vi altså se på. Og de får faktisk også så meget gennemslagskraft med den her vinkling på kvinder, altså husmøder og økonomi, at man begynder at få nogle af de her sådan store udstillinger i Danmark, som I kender, ser nogle af den her plakat med en kvinde, der sidder i en meget fin Sikker Hansen-tegning. En kvinde, der sidder i sit, står i sit køkken og arbejder, så står der Danmarks største arbejdsplads. Køkkenet er Danmarks største arbejdsplads. Og det er fordi, der er en stor udstilling her i København med den titel, som handler om køkkener og husmøder osv. osv. Men man begynder på det her tidspunkt i 10'erne, omkring 10'erne og 20'erne, at tale om det her med, at det som kvinder producerer i hjemmet, det er af en meget, meget stor økonomisk værdi. Og som sagt, det får ikke den store gennemslagskraft, men det her, som vi i dag vil kalde feministisk økonomi, det er alligevel noget, der har ligget og boblet. Jeg ved, i, i EU har man blandt andet også en, en, kvindelobby, som arbejder ret hårdt, og det har de gjort i mange år, øh, for at få øget fokus på det her, og det gælder ikke mindst de lande i Europa, og dem er der jo en del af, blandt andet Tyskland, hvor der er langt flere hjemmegående husmøder, end der er i Danmark, og hvor der er tradition for det, og hvor man ligesom kan sige, hvordan sikrer vi de her kvinder, øh, Økonomisk altså sikre, at der er fokus på økonomien omkring dem. Øh, så, så det er et emne, der har ligget og boblet, og jeg synes, det bliver super spændende at se, hvor meget det ligesom tager afsæt, når en af de her yngre stemmer, som blandt andet holdt Holten, til fat i det. Men et andet sted, og det er derfor, det her billede med, med kvinderne for glød og Masteren også er ret relevant, for udover at dokumentere, at kvinder altid har arbejdet, i hvert fald i 1904, hvor det her billede det er taget, øh, så er det jo det her spørgsmål med ligeløn og i det hele taget løn i den offentlige sektor osv., som jo er et stort emne også i den aktuelle øh, øh, hvad det, valgdebat, der er i gang i lige nu, øh, der kan man bare sige ganske kort omkring den her ligelønsdebat, jamen så begynder den jo for alvor i Danmark i 1870'erne. Og det gør den med, at vi får øh, øh, lærerinder, kvindelige skolelærer, øh, som har uddannelse, som kan gå ud og tage arbejde inden for deres fag, men som jo altså lider ret kraftigt, kan vi roligt sige, under at de får ikke samme løn som deres mandlige kollegaer. Og argumentationen er den for tiden ret logiske. Jamen, de er jo ikke forsørgere. De har jo ikke en familie, de skal forsørge. Det har den mandlige skolelærer. Og det er selvfølgelig lidt en sandhed med visse modifikationer, fordi det kan jo godt være, at de her kvinder, der er lærerinder, de rent faktisk skal forsørge sig selv. Og der er også tilfælde, hvor de faktisk er forsørger i familien, fordi at de måske ikke er blevet gift, men har alligevel et eller andet ansvar for en familie. Men normen er, samfundsnormen er bare det her med, at det er mænd, der forsørger, og så kvinder. Det er noget lidt noget andet på arbejdsmarkedet, men det er i hvert fald, at manden skal have en løn, og han skal have en ordentlig løn. Og, det, de, og derfor er der en lønforskel for de her skolelærere der i 1800 70'erne, og der er det Dansk Kvindesamfund, som er det her nye etablerede kvindeorganisation der i 1871. De går ind og tager den her kamp for skolelærerinderne, som det hedder. Og det er jo ret interessant, at det er ikke et partipolitisk parti, der går ind og tager kampen. Det er en kvindeorganisation. Og selvom de gør det, og selvom de yder en brave kamp, så må man bare konstatere, at det er først i 1919, at den første ligelønslov den kommer. Og det, der jo er ved den ligelønslov, det er, at den gælder kun offentlige stillinger. Og det betyder jo, at alle de kvinder, som er på andre dele af arbejdsmarkedet, blandt andet fabrikskvinderne rundt om i de større byer, de er ikke sikret løn. Og hele den her historie, og den er super interessant, men den er også virkelig kompleks, fordi det handler både om samfundsnormer, men det handler også meget om partipolitik. Socialdemokratiet er jo sådan meget traditionelt i deres syn på, hvordan en familie skal være, det skal være en arbejderfar, som forsørger sin hustru og sine børn. Men omvendt, så er man jo også klar over i partiet, at der faktisk er mange kvinder, der arbejder. Og hvordan får man hele det her regnstykke til at gå op med dels et hvad skal man sige, normsæt og et værdisæt, med hvordan virkelighedernes verden ser ud, og hvordan sikrer man de her kvinder, uden at de bliver en trussel over for den mandlige arbejdskraft. Alt det her er super interessant at gøre at der er nogle ting omkring det her med løn, som mændene er, skal nok forsikre deres løn via deres fagforeninger, men de fagforeninger, der organiserer kvinderne, er meget tilbageholdende med at gå ind og kæmpe for højere løn til, til kvinderne, simpelthen fordi de er bange for, at det vil enten presse kvinderne ud af arbejdsmarkedet, men, men også at det skal skabe for store konflikter imellem kønnene. Så der er forskellige problematikker i alt det her. Og så er det jo så, og det er jo sikker, som I også alle sammen er fuldstændig bekendt med den her meget omtalte tjenestemandsreform i 1969. Og den er der jo kommet øget fokus på her i løbet af de senere på år, takket være et, et meget fint stykke arbejde af at få kortlagt, hvad den faktisk er kommet til at betyde for i det offentlige, som jo er det her meget kønsopdelt. Altså, vi har mange kvinder, der er ansat i, i, i den offentlige sektor. Men netop det her med, at man laver en tjenestemandsreform, går ind og kigger på lønningerne i 69, og i det, man kan kalde lønhierarkiet, altså hvor man skal placeres øh, lønningsmæssigt, ja, der kommer blandt andet øh, sygeplejerskab, som jo er et meget kvindedomineret fag dengang, og det er det stadigvæk, kommer til at ligge rigtig, rigtig lavt i det her hierarki. Og den placering er de aldrig rigtig kommet ud af. Og det er jo noget af det, som der er øh, meget polemik om, og hvad gør man, og hvordan kan vi ændre på det her? Det jeg vil sige som det kort er, at det meget langt omkring det her med løn. Det er jo og økonomi og tal, og det kan jo godt have lidt turn-off på rigtig mange, ikke mindst mange unge mennesker. Men sagen er bare den, at det er hammerne vigtigt, og det er det, vi skal leve af, og det er det, vi skal overleve på. Og derfor er der altså noget her, som er værd at tage fat i, men det er også et svært emne, og det er også, noget, som jeg har sagt på gangen, et ret komplekst emne. Jeg håber blandt andet, at sådan en som Emma Holten, men faktisk også Sofie Linde, som da hun holdt sin det MeToo-tal, jo faktisk indledte med at tale om ligeløn. At de kan være med til også at sparke noget ind omkring hele det her arbejdsmarked og lønudfordringer. Sparke nogle debatter og nogle tanker og økonomiske teorier og visioner osv. i spil, fordi det er utrolig spændende og også super relevant for os alle sammen. Det her, det er igen nogle snapshots fra forsiderne her af, af de to udgaver. Og som sagt, tegnet her, kvindetegnet, det er for Dannerhuset, altså det her øh, Dannerhuset, der bliver etableret i, og det er vel i 70'erne, i begyndelsen af 70'erne, Nå, beklager, det kan jeg ikke lige huske, hvornår det er, men ikke desto mindre, øh, Danmark får det her hjem for kvinder, voldsramte kvinder, som de kan søge til at få hjælp, og det gør de og huset, den og huset bliver etableret af, af rødstrømperne. Det billede har vi så skiftet ud på den nye version af, af Me Too, som jo var et begreb, som overhovedet ikke var i spil, det han og jeg Vi skrev den første udgave af bogen, men som jo altså er i allerhøjeste grad kommet i spil sidenhen. Og man kan sige, at i Danmark, der havde det ligesom sådan to indkøringsfaser. Der var den første fase, da de amerikanske skuespillere blev talt om, begyndte at tale om, der er noget med sexual harassment inden for vores branche, og man begyndte at fortælle om de her sager eller historier, man havde, havde oplevet. Øh, og så kom der det her hashtag MeToo, som spredte sig ret hurtigt, og det spredte sig også i Danmark, men det blev ikke sådan en helt stor øh, debat. Øh, det kom jo så sidenhen, da Sofie Linde, som vi også har skrevet ind her i bogen, holdt sin tale i det om øh, omkring hvad hun havde oplevet af seksuel chikane i, i, i netop det er som ansat, som ganske ung ansat det eller som ganske ung ansat i, det er. Og man kan sige, at jeg er udmærket godt klar over, at det her emne omkring voldsramte kvinder, kønsbaseret vold, øh, seksuelle krænkelser, verbale, fysiske, øh, MeToo og MeToo osv., at det er måske ikke det, der fylder allermest i pensum, på pensumlisten, når der skal undervises i historie. Men jeg vil bare sige, at det er, når vi taler kvindehistorie, så er det et rigtig, rigtig vigtigt emne, fordi det er en del af, hvad skal man sige, af historien, men også den her undertrykkelse af kvinder, og det er noget, hvor der er ved at ændre sig, et, eller synet på det er ved at ændre sig. Og der er inden for den sidste måned kommet to bøger øh, om lige præcis den her, altså partnervold, den kønsbaserede vold, øh, vold mod kvinder. Og den ene har et, et historisk perspektiv. Det er en bog, der er skrevet af Mette Seidelin, som er historiker ansat inde på Riksarkid. Den hedder Huspetakler og vold mod kvinder. Den dækker perioden 1945-1970. Og det er jo fordi det, vi i dag vil kalde vold mod kvinder eller kønsbaseret vold, at det tidligere blev rubriceret som en huspetakler og lidt noget, der lå inden for hjemmets fred og rammer, og det skulle vi helst ikke tale så meget om hvor der nu er kommet en øget, kan jo altså sige, fokus, øh, offentlig fokus på det. Og den anden bog, det er den bog, der hedder En forudsigelig forbrydelse kvindedrab i Danmark, der er da skrevet journalist Lina Våben og en retsmediciner, Alsa Thompson. Øh, og det er en bog, der dækker perioden fra, jeg tror, 90'erne frem til da jeg kortlægger antallet af kvindedrab i Danmark. Og det er bare for at sige, at det her med kønsbaseret vold, det er ikke bare længere sådan en eller anden lille niche, øh, eller en, lille, en, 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 en hvad skal sige, niche forskning blandt kønsforskere, der er øget fokus på det, og det er det, fordi det er ikke bare et kvindeproblem. Det er et samfundsproblem, at vi har den her mængde af vold, som vi har imod øh, kvinder. Og derfor synes jeg, at det, det har sin, øh, sin ret i sådan en historiebog. Det fylder ikke meget, men det er med, og jeg synes også, det skal og bør være med. Så meget om det. Inden vi går over til, at I får mulighed for at stille nogle spørgsmål, så vil jeg lige tale om. Øh, om kvinders repræsentation i politik, som selv sagt også er noget, der fylder ret meget i, i den her bog, de danske kvinders historie. Og det er jo den her model, det er taget fra Folketingets hjemmeside, og den viser antallet af kvinder fra kvinder for at stemme og valgret i Danmark i 1915, antallet af kvinder i Folketinget frem til valget i 2022. Og der kan man jo, når man ser på den her model, sige, at det går ikke, som man frygter, da man ligger op til og også for vedtaget, at kvinder skal have valgret i 1915. Der er man nu redselslagende for, at kvinderne vil vælte det hele stemmeurene og folketingssaler og alting, og at verden vil, vil, gå fuldstændig galt. Det kommer ikke til at ske. Der er ikke særlig mange kvinder, der går ind i politik, og derfor er antallet ret lunken til at begynde med. Så har vi så besættelsen i 45, eller der afsluttes i 45, og der er der en meget stor hvad skal man sige, fokus på, at kvinder skal engagere sig i politik, og det skal de for at sikre demokratiet. Og det bonger altså ud med, at der kommer flere kvinder. Og så går det dum, på badum, badum, badum der ud ud af frem til begyndelsen af 1970'erne. Ungdomsoprøret og rødstommerne sætter øh, et markant øh, præg på antallet af kvinder i Folketinget. Og så går det jo ellers. Altså det er jo en stigning sådan samlet set, men det der faktisk er interessant, det er, at vi i Danmark har svært ved at komme over de her 40 procent kvinder i Folketinget. Og der kan man så sige, jamen spørgsmålet er, skal der være en 50-50 fordeling? Det er der jo nogen, der mener, og andre siger, jamen det skal nok gå sin egen gang, det kommer stille og roligt. Men det, der er så interessant ved det her, synes jeg, og så vigtigt, det er, jeg har arbejdet som journalist og som formidler i ret mange år med det med historieområdet, men også det her med kvindehistorie, og mange gange sidder det i den her situation, hvor der er folk, der har sagt til mig, Ja, det er jo fint at det her med kvinder og deres historie. Og det kan vi da godt snakke lidt om. Men, men hvorfor? Altså prøv at, hvorfor er kvinder mere interessante end mænd, og er der ikke andre emner? Og det er et spørgsmål, man møder igen og igen som journalist, og jeg vil også antage, at I egentlig mellem kan, kan, møde det på læreværelserne. Og til vil jeg bare sige, jo, der er masser af interessante emner, og lad os også bare tage fat i dem. Men sagen er bare, at historie, når vi arbejder med historie, så er det jo overvejende, at historie er skrevet af mænd og det handler om mænd, fordi vi har haft et patriarkalt samfund, hvor politiske ledere, økonomer og alle mulige præster osv. har været mænd, mænd, mænd. Vi skal derop til 1800-tallet og frem, inden kvinder begynder at spille en rolle. Og når de kommer til at spille en rolle, så er det fordi, det ikke bare har været sådan gennem historien, så er det fordi, der er nogle mennesker, der går ind og skaber nogle samfundsændringer. Og også nogle samfundsændringer, som munder ud i lovgivning og rettigheder. Og det, der er så rasende vigtigt ved det her at forstå, synes jeg, det er, at rettigheder, lovgivning, det er alt sammen, og specielt når vi taler om kvinder, det er jo alt sammen noget, der er skabt af menneskehænder. Og det kan også ændres igen. Retten til den frie abort og så videre. Stemmeret, det tror jeg nok ikke ligefrem kommer til at ske i Danmark. Men hvis vi kigger andre steder ud på verdenskortet, så alt det, der er helt naturligt for os som kvinder i Danmark, det er på en måde helt naturligt andre steder. Det er det for mændene, det er det bare ikke for kvinderne. Og derfor der bliver vi nødt til at sætte fokus på det. Og det her det handler ikke kun om at tale om kvinder og for kvinder. Det her det handler om at tale om samfund. Og som er min store kæphest, når vi taler kvindehistorie, det tror jeg også, der er mange andre, der vil, vil stemme ind i, det er samfundshistorie, men det er altså også demokratihistorie. Så derfor der er det her med at sætte et særligt fokus på kvinder fuldstændig legitimt og vil jeg også sige ganske nødvendigt. Og nu er klokken sådan cirka ved at være kvart over. Og hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, og når jeg kigger hen på Mette, det fordi, det er hende, der lægger ind med spørgsmålene. Men så vil jeg prøve at svare efter bedste evne. Yes. Mange tak for det, Dorte. Og er det spændende. Der er kommet et, et par spørgsmål. Det første, det kører på, om det kunne være interessant at køre et historieforløb om de danske kvinders historie sammen med et forløb om ungdomsoprøret i 1968. Og øh, særligt med, med fokus på om øh, din holdning til øh, sammenhængen mellem ungdomsopbrød og kvindekamp. Ja, det synes jeg da er oplagt. Altså, det, det synes jeg, synes, at, at det er godt tænkt. Øh, og jeg synes jo, at... Altså, nu håber jeg, at jeg nogenlunde ind i det, der bliver spurgt om. Fordi kort, ja, svaret det er oplagt at gøre. Og taler vi ungdomsoprør, så taler vi også kvinder, fordi at vi har ungdomsoprør i 68, så den får at være helt firkantet, og så har vi rødstrømmebevægelsen i Danmark i 71, og der er jo selvfølgelig en klar sammenhæng her. Men det som jeg også, og det er sådan lidt en mavefornemmelse, og jeg synes og så videre på baggrund af, når jeg læser den, den, min daglige avis, at vores tids, altså alt det, som folk kalder vogue, og nogle ryster på hovedet og er helt trætte og opgivende i blikket, når de hører det begreb, og andre er meget begejstrede med det her fokus, altså identitetspolitiske fokus, der er nu. At noget af det, ikke mindst de meget ekstreme udsagn i den forbindelse, altså hvor ja, ting, man ikke må sige og gøre osv., at det minder mig utrolig meget om det, der skete i 68, hvor der også var nogle meget stærke, også til tider yderst ekstreme politiske holdninger. Og verden faldt ikke død om i 68. Livet gik videre. Selvom der virkelig var nogle voldsomme konflikter, generationsopgør og øh, generationskonflikter, øh, og der, der er noget her, man godt kan lære ved at kigge øh, dybt ind i historien og specielt 68 og så spejle vores bevægelser i det, fordi der er nogle stærke bevægelser, som jeg vil sige er både meget både, øh, både af de unge og sociale medier osv. Men jeg synes, jeg kan se utrolig mange lighedspunkter mellem det, der sker nu og det, der skete dengang. Så på den måde, der vil jeg sige, der har det sin, øh, der, der synes jeg helt klart, der er en sammenhæng, og så når det bliver spurgt om det her med 68 og kvindehistorie, oh ja, helt sikkert, men jeg har jo en, en drøm, og det er der sikkert mange andre, der også deler den drøm, at vi snart er færdige med at skrive en kvindehistorie, vi skal skrive en kønshistorie, fordi der, den her bor jo meget binær, den handler jo om mænd og kvinder, der er to køn, øh, men åbne for puljen er mange flere køn, så jeg vil sige, ja, der er nogle aspekter her, hvor det er helt oplagt at, at binde nogle tråd her, og det håber jeg, at jeg svarer nok på 68. Og var der et spørgsmål til? Ja, det var det med forløbet omkring ja. kvindehistorien og ungdomsoprøret. Ja. Og, og, så. og så, vil ja. jeg, så vil jeg sige, så vil jeg elske, at han havde været, fordi det er jo hende, der står i undervisningslokalet til, til daglig, og hun kan jo sådan lige ryste sådan nogle undervisningsforløb ud af ærmet. Det, det kan jeg desværre ikke. Ja. Vi går videre til næste. Øh, dine tanker om barselsårlov, både historisk og så debatten om øremærkning. Ja, oh, det, det, og det tænker jeg netop på i form af det. Jeg tænker, Går vi ikke, der er nogen, der spørger om det, fordi det er der altid, når man er ude i det her emne. Vi taler meget om, eller taler, vi skriver om udviklingen inden for, for barselslovgivningen, fordi den er jo ret vigtig. Øh, ikke bare for kvinder, og igen så er det det her med, ja, vi kan godt kalde det kvinde, Historie, men det er samfundshistorie, fordi når vi begynder, vi siger, at når det danske samfund begynder at regulere barselslovgivningen, så handler det jo om arbejdsmarkedet. Det handler også om kvinder, vi skal sikre dem, men det handler altså om, at vi skal have arbejdsmarkedet til at fungere. Øh, og øh, den første barselslovgivning, og nu bliver jeg en lille bitte smule, så jeg siger ikke, hvornår det den kommer, men jeg mener, den kommer omkring nogle fabrikslov i 1904, deromkring. Lad os bare sige det. Det står i hvert fald i bogen, eller så kan man jo google sig frem til det. Det kommer på det tidspunkt, og de bliver jo reguleret løbende, basislovgivningen. Om jeg så har en mening til øremærket barsel. Øh, ja, det har jeg, og jeg synes, det er en rigtig god idé, øh, at man fordeler den her barselsoverlov ligeligt, fordi jeg er på det hold, der mener, at den vil sikre mere ligestilling kønnene imellem. Og igen vil jeg sige, at det handler jo ikke kun om kvinderne, det her, det handler jo også om mændene. Og jeg synes, det er for at høre om mænd, der er på meget mandsdominerede arbejdspladser, at det kan være svært både at finde gehør, men også respekt for, at man vælger at tage sin barselsårlov. Og jeg bliver bare nødt til at gentage mig til igen og igen og igen og sige, at det, er det er ikke kun kvindehistorie, det her. Det er samfundshistorie, det er demokratihistorie. Hvad er det for et samfund, vi vil have? Vil vi have fædrene med ind i familielivet og som fædre, eller synes vi, det er helt fint, at de er på, på arbejdspladsen og forsørger? Øh, men ja, jeg er, er tilhænger. Ja, tak for det. Så er der, en, øh, er der en, der spørger, om hun lige kan få gentaget pointen med køkkenet Danmarks største arbejdsplads. Ja, i hvilken forbindelse blev plakatet <coughs> lavet? Ja, oh, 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 ja. Hvornår, i hvilken forbindelse. Det gør den i forbindelse med, at jeg kan simpelthen ikke kan huske øh, årstallet. Men prøv at, høre, prøv at google sikker hansen og plakat Danmarks største arbejdsplads. Og det er fordi, man. Altså, før tv og alle de her massemedier, masse er der jo, der er jo og så videre, men altså før øh, man begynder at tage alt ind gennem tv, så, så, laver man jo de her store oplysningsudstillinger i det ganske land, og det gør man inden for landbrug, men det gør man altså også inden for husholdning, og der laver man den her udstilling i København, øh, hvor den her fantastiske plakat bliver lavet. Og det er jo fordi, at der er fokus på, at man skal oplyse og man skal uddanne husmøderne, og det gør man jo bedst ved, at der står en og demonstrerer, hvordan man passer sine gryder korrekt og laver maden korrekt og gør rent korrekt osv. Det gør man ved, at kvinderne går ind og ser de her udstillinger og, og, ser nogle andre udføre arbejde. Men præcis hvad der er det kan jeg simpelthen ikke huske. Men jeg tror, at det er Danmarks største arbejdsplads og Sikker Hansen google det. Ja. Jeg lover at gøre og... et forsøg på at <laughs> finde det, og så kan jeg eventuelt eftersende det sammen <laughs> ja, ja. med videoen. Øhm, så er der en kommentar. Øhm, øh, en, der skriver, jeg tænker også, at et fokus i undervisningen på kvindehistorie kan gøre eleverne mere bevidste om de forskelle, der stadig er i Danmark. Og det ja. er det med at få, ja, men lige få kvinderne ind i historietiden. Ja, ja. ja men helt sikkert. Det, det synes jeg, og jeg, jeg, jeg blev bedt om, jeg ved ikke lige, om det taler ind i den her kommentar, men jeg også på et tidspunkt at skrive en, en kommentar om, om fokus på på kvindelige forskere i samfundsfag, hvor der åbenbart er en tendens til, at man læser meget... Altså, de værker og tekster, man læser, er skrevet af mænd, men der er jo altså også ret mange kvinder, der har skrevet om, om, om samfundsteori. Og, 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 det, og det er der jo, og det, altså, det er jo en, en, en fremragende måde at få, få flere kvinder ind, fordi kvinder er jo ikke bare sådan en passiv rolle, som aldrig har lavet noget som helst i har publiceret bøger og skrevet, altså i hvert fald, når vi taler... 1900-tallet og frem til i dag, og få det materiale i spil, og få det i spil ikke som den kvindelige forfatter, men som en fuldstændig naturlig del af det, man læser, og man arbejder med, og man forholder sig til. Ja. Ja. Så er der en kommentar mere. Undskyld mig. I Panil Ibsen's bog, et åbent øjeblik, står der blandt andet noget om, hvordan kvinderne ikke oplever at blive taget alvorligt i ungdoms- og studentoprøret. Ja, ja, ja. Uh, det er altså meget interessant, det der. Uh, og det tror jeg, ja, ja. hvad skal jeg sige. Jeg tror lige, lige, hvad Pernille, skriver, eller Pernille Ebsen skriver i sin bog, det tror jeg, hun skal have lov til at svare om. Men, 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 jeg tror godt, at jeg kan tale så meget ind i ungdomsoprøret, og det respekt for kvinder at sige, at selvfølgelig er der også en respekt for kvinder, men jeg tror også, der er stadigvæk meget stærke reminiscenser i ungdomsoprøret af det her mandsdominerede samfund. Og det kan man også se, når man læser tidens aviser. Altså det er, og det er, når vi taler ungdomsoprøret, vi er jo altså lige før, vi får rødstrømpebevægelsen. Det er jo unge mænd, der fører, fører, an her. Det er dem, der er i flertal. Øh, og det er helt sikkert, der, og det er også derfor, det, og, nu hvor det lige bliver sagt, jeg sidder og tænker, ja, det er lige præcis det, der er også med det, som jeg taler om, Dansk Kvindesamfunds Ungdomsgruppe. Øh, formanden i ungdomsgruppen er en mand. Altså, det er mændene, som man lader være stemmerne i, i, i den offentlige debat. Og det kan man jo sige, når det er sådan et, et kvindeorienteret emne, som det her med blandt andet fri abort, altså, så er det jo sådan set meget klædeligt, at det ikke kun er kvinderne, der taler om det. Men det er helt sikkert, det taler også ind i den pointe, der der her bliver fremhævet fra Pernille Ibsen's bog, at, at vi er stadigvæk i 60'erne i et meget traditionelt samfund, hvor hvem er det, der tager ordet, hvem er det, der træder frem? Det, det er mændene, og der er nogle skridt at gå. Og det er muligvis også derfor, at da rødstrømmerne så træder i karakter der 71, at de gør mænd rimelig, som de alle sammen siger, det tror jeg er fuldstændig rigtigt, det er ikke fordi de hader mænd, men det er dem, der tager ordet, og det er dem, der fører deres egen kamp. Ja, interessant sagt. Mm, ja. Og der er en, der tilføjer, i den forbindelse kunne man se på kvindelige forskere inden for naturvidenskab eller andre faggrupper. Tro mig, Ja. De er der, og de lever et godt og hemmeligt og hengemt liv, men nu er der begyndt at komme mere og mere fokus på dem, blandt andet i skønlitteratur, exofiktion og så osv., men ja, de er der. Og det, der er interessant, for jeg har udkastet til et manuskript, lige præcis med fokus på den her gruppe, det er, at de første generationer, vi ser, efter vi får Danmarks første kvindelige læge i, og oh, nu kan jeg slet ikke huske det, selvom jeg har skrevet en bog om hende, men altså er det i 1886, det er, at de jo faktisk er de første generationer af kvindelige akademikere, Altså mange af dem bliver enten kvindepolitisk aktive, og dem, der har skrevet erindringer, de skriver faktisk om, hvor svært det er, måske ikke nødvendigvis at få uddannelsen, det kan de nok, men når de skal ud på arbejdsmarkedet, det er der problemerne opstår, hvor meget modstander egentlig er. Så der er et kæmpe område her, som vi sagtens kunne tale meget længe om, og som også fortjener at blive belyst meget mere, og som i øvrigt er nogle vilde historier, altså de er jo sindssygt dygtige nogle af de her personer. Ja. Der er en, der spørger, om der er kilder med i bogen til ja. brug i undervisningen til de forskellige områder. Og det, ja, det er der bare. er kilder med i bogen, og det er jo Hanne, der kan alt sådan noget, så det er jo jeg også som forlag, der, der er god til det. Men ja, der er, uh, der er kilder med i bogen, og lige med det, der vil jeg lige tilføje en kommentar. Og det er, at øh, jeg er jo i den privilegerede situation, at jeg ofte får mails fra nogle af jeres elever, når de skal skrive SAP-opgaver. Og de er alle altså sammen meget, meget søde, og de er alle altså sammen meget velformulerede. Og så stiller de sådan nogle spørgsmål i stil med: øh, Vil du ikke godt fortælle lidt om, hvordan det var at være kvinde i 1800-tallet? Eller hvad er det vigtigste ting, der er sket for kvinder i 1900-tallet? Og det er det, man i den journalistiske verden vil sige: Nogle gode, brede spørgsmål. Og de er faktisk så brede at jeg, hvis jeg skal være rimelig kontant, hverken kan eller vil besvare dem, fordi de jeg andre har stort set med at skrive deres opgaver. Men jeg har simpelthen heller ikke tid til det. Så jeg har, det må jeg altså melde i dette forum, jeg har sådan lidt en standard -mail, jeg skriver til dem, og det er, at det er fantastiske spørgsmål, og det synes jeg, det er. Jeg er glad for, at de skriver de her opgaver. Men jeg selvfølgelig vil anbefale, at de læser vores bog øh, og faktisk søger materiale andre steder samtidig. Og noget af det, som jeg vil sige, hvor de skal gå ind og kigge, fordi sagen er, og jeg kan egentlig godt forstå, at de skriver, øh, og også at vi siger at nogle gange, som læger sender dem videre, det er faktisk, at det her, der er ikke nogen nyere kvindehistorie. Der er skrevet nogle store, fantastiske værker tilbage i 80'erne og 90'erne, men der er ligesom ikke kommet nogen store, altså der handler om kvinders historie. Jeg er med på, at der er kommet kvindekendt i historie, men det er jo sådan en biografiske nedslag. Øh, og der er kommet Pernille Ibsens på om rødstrømbevægelsen. Selvfølgelig er der kommet bøger, det er ikke det, men dem, der tager det store historiske overblik, der er simpelthen ikke noget materiale, som er yngre end, end, end 20 år. Så det jeg vil sige med hensyn til kildemateriale, og det er et sindssygt godt sted at gå hen, det er på danmarkshistorien.dk. Der får man nogle gode tekster, som forklarer, øh, men der er også masser af rigtig gode kildehenvisninger, og det er der både i tekst, og det er der i billeder og i lyd osv., og også med, virkelig inden for det her kvindehistoriske område. Og samtidig så vil jeg selvfølgelig også lige slå et slag for kvindebiografisk leksikon på kvindfod. Den er lidt tung at komme igennem og kunne godt bruge en generøs fondsbevidning til at blive moderniseret. Men ikke desto mindre så er det jo altså der, man finder mange kvindebiografier, hvor man i hvert fald kan blive bragt lidt videre i, i sin søgen. Men altså det, det, kræver lidt sit. Så jeg vil sige, der er... Vi har kilder med i bogen, men på danmarkshistorien.dk, der er der altså også super godt kildemateriale, som fortjener at blive brugt. Ja, tak for det. Vi er igennem spørgsmålene. Vi er der, og der spurgte. er fem minutter tilbage. <laughs> Jamen, så. Ja, så har jeg ikke mere at sige andet end tusind tak til jer, der har været med og hængt på. Det har været en fornøjelse. Tak for i dag. Og jeg kan tilføje, uh, tak fordi I lyttede med, og uh, at I på webinar kan finde de kommende webinar her i efteråret. Uh, vi eftersender videoen, og uh, ellers er der ikke andet tilbage at sige. Tak for nu.